Hej, jeg hedder Folmer Toftal Olsen, og jeg har tilmeldt mig stafet for livet som fighter. Jeg har selv haft brystrækkræft, blev diagnosticeret i 2009 og var igennem et behandlingsforløb, som faldt ualmindeligt heldigt ud. Jeg havde en god læge, jeg havde dygtig hjælp hele vejen igennem sygehuset. Har selvfølgelig haft nogle bivirkninger, men de er stort set væk. Jeg synes, når jeg nu har været så heldig, så vil jeg gerne være med til at give noget tilbage til andre. Jeg er tilfældigvis også sognepræst og møder den kapacitet rigtig mange mennesker, som bliver ramt af kræft, og jeg ved, hvor vigtigt det er, at både den, der selv er blevet ramt, og familien kæmper for at komme igennem det. Og det kan man gøre, enten man vinder eller taber. Kampen er sådan set lige vigtig, fordi det er utrolig vigtigt, at man giver noget til det liv, man har fået, og så giver noget tilbage igen. Og hvis ikke man kæmper for det, ja, så er der ikke ret meget tilbage. Man har næsten pligt til, både for en selv og for ens familie, at slås for det. Så jeg har valgt at være med her, fordi jeg synes, det er vigtigt at give signal om, at vi skal slås for det liv, vi har fået. Det er værd at kæmpe for, og jeg håber, at det her det kan inspirere rigtig mange andre til at give det hele en skalle. Så jeg håber, at vi får samlet rigtig mange penge ind. Der kommer nogle penge ind til et rigtig godt formål, og at vi står sammen om at slås så godt vi kan imod den forfærdelige sygdom, som kræft er.